Der har netop været pressemøde på et nyt stykke, der opføres på Aarhus Teaters Stiklingen. Det hedder Brænding, og det er her, at de nye talenter fra den danske scenekunstskole bringes i spil. Instruktør Petrea Søe fortæller om stykket. Det tema, som dramatikerne har arbejdet med, det er svindel i alle sine afskygninger. Og det er ligesom, det kommer til udtryk som forurening i det her miljø. Både miljømæssig forurening, men også mellemmenneskelig forurening. Der er ligesom en stemning, der hedder svindel eller bliv svindlet. Det er ligesom tanken her, ikke? Og nu skal vi hilse på de medvirkende, der måske er morgendagens stjerner. En fed forestilling, som handler om dagligdagsproblemer, altså, som er meget aktuelt. Altså, så det synes jeg er meget sjovt, at vi laver. Ja, jeg synes det er virkelig spændende, fordi vi arbejder jo både med det her sådan abstrakte niveau, med noget mere sådan fysisk underligt noget, og så en meget sådan psykologisk realisme. Mm. Så det er meget sådan spændende, det der spænd. Og så er der en meget aktuel sådan, en problematik, som i vores samtid. Har det ellers været nogle gode år på skolen? Ja, altså det har det. Det er jo en meget intens uddannelse. Det er en meget intens uddannelse. Og man er der mange timer om dagen, og man skal virkelig arbejde med sig selv, sådan også på sådan et meget personligt niveau. Ja. Så det er hårdt, men det er jo også bare drømmen at komme ind, og så få lov til at... Ja. Det er jo sådan, altså, når det fungerer, så er det bare det bedste i verden, ikke? Og når man kæmper med det, så er det også bare nogle gange altså det sværeste i verden, ikke? Så det er virkelig sådan optur og nedtur, og sådan, det er hårdt på den måde også. Men det er godt. Ja. Det har været rigtig spændende. Vi arbejder jo med dramatikernes, afgangsdramatikernes tekster, og, så vi arbejder med ny dramatik. Og det er en fed opgave at få lov til at arbejde med noget nyskreven tekst. Mm. Jeg skal også lige høre jer. Hvad fik jeg egentlig til at gå skuespillervejen? Oh, det er et godt spørgsmål. Jeg tror næsten, at for mig så ville jeg det hele. Og så fandt jeg på en eller anden måde, at det kunne skuespil, det kunne rumme. Det kunne rumme næsten det hele. Altså alle mine interesser og sådan noget, det kunne jeg ligesom få ind i det her fag på en eller anden måde. Fordi det er så alsidigt, ikke? Så det var en rette vej. Hvordan var din vej? Jamen, altså, jeg har altid spillet teater, og har aldrig tænkt, at jeg skulle være skuespiller. Men så lige pludselig, så holdt det ligesom bare ikke op, og det var dejligt. Og så fandt jeg ud af, at man kunne fandme leve af det, og så skulle jeg selvfølgelig gøre det. Ja. Er du ved at glæde dig til premieren? Ja, det er jeg. Jeg synes, det er en vildt sjov forestilling at spille. Det bliver godt lige at få den igennem et par gange, men... vi er godt på vej. Så det gør jeg. Jeg glæder mig meget, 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 meget. Mm. Mig og Morten, vi spiller jo bror og søster. Ja, okay. Ja. Det er jo for fedt, for vi ligner hinanden. Hvordan har samarbejdet ellers været med instruktøren? Jeg synes, det har været enormt, enormt spændende. Vi har arbejdet meget med det her point of view, og ligesom at føle hinanden, og arbejde med hinandens rytmer. Som jeg ikke har arbejdet så meget med over på skolen i min tid, så det har været enormt, enormt spændende at arbejde med. Og ligesom få det smidt ind i et prøveforløb, altså i en forestilling. Ja. Hvornår er du sådan helt færdig på skolen? Det er jeg jo til sommer. Ja. Ja. Er du ved at glæde dig? Ja, jeg glæder mig allerede. Ja. Det bliver så dejligt at komme ud. Det har også været dejligt at gå på skolen, men nu har jeg været der 4 år. Så vil jeg også gerne lave noget andet. Ja. Hvad er dine fremtidsplaner? Jamen, mine fremtidsplaner er at lave det her og fortsætte med at bo i Aarhus. Jeg har det rigtig, rigtig godt i Aarhus. Og så må vi se, hvad tiden bringer efter vi har været på Folketeateret og i februar måned og derfra. Men som det ser ud lige nu, så er det bare at blive boende her i Aarhus og nyde livet. Der er urpremiere på Brænding den 23. november, og den spiller frem til den 22. december. Yes! Til sang har